Så er der fisk. Jeg håber, den bliver hængende. Den ser fin ud. Det er en god stor fisk. I hvert fald en målfisk. Jeg må også gerne fri igen, kan jeg mærke på det hele. Jeg har taget ophængeren. Ja, kom så. Yes. Der var han. Fino. Så. Sådan der. Hvad siger vi til det? Nu skal vi op og kigge på dig. Ja. Fin fisk, ikke også? Så. Ikke bare. Sådan. Yes.